Der var engang en lille skole ude på landet, og sirenerne duftede og fuglene kvidrede. Ærehønsene og fasanerne vandrede rundt i parken, og eleverne prøvede at fange harerne med sten. På dette idylliske sted sad et ganske lille nyt team. Der var en oldermand, en skriftklub, en ridder, en brødkonge, Karl og en lille prinsesse på ærten, Andrea. De var hver især herre i deres eget univers. Indtil kong Jimmy befalede, at alle skulle prøve noget helt nyt. I skal alle fra nu af gå på opdagelse i børnenes univers. Og når man mente, at vi skulle tage udgangspunkt i relationerne, og ridderen sagde, at det skulle se i det virkelighed, den skriftkloge mente, at børnene havde deres hovedgrund til at slå på hverandre. Kaj og Andrea ønskede bare, at alle skulle være glade. Men alle drømte de om den gode dag. En tidlig morgen drog de afsted, for dragen skulle udfordres. Og efter lang tid fik de sættet for bæret. I den mørke skov møder de den kloge og berejste mand, som havde de vise sten. Han fortalte dem, at de skulle huske, at de kunne være gæster i børnenes univers. De fortsatte deres svære udfordrende terræn. Senere mødte de en gammel hest, som inviterede den hestige skridt til en konkurrence. Hendes magiske ord og håndbevægelser havde en yderst søvnbudssagfætter, men næsten haft den hest en lysning, og hun viste dem den gyldne sti. Og endelig kom de frem til den gode dag. Teamet faldt hinanden om halsen i ren begejstring, og de vendte tilbage til kongen med glade budskab. Og der blev festet i 40 dage, 40 nætter.